Menneskeheden og jordkloden har ganske store udfordringer for tiden. Der behøves både politiske og økonomiske og kulturelle forsøg på at møde disse udfordringer. Men det er bare ikke tilstrækkeligt. De førstnævnte svarer til en udvendighedstilgang, hvor vi tager fat på det, som kan måles og vejes og registreres. Faktisk for virkelig at løse alle de udfordringer, som menneskeheden står overfor nu, så har vi behov for at have indvendigheden med. Det vil sige, det enkelte menneske har en indre subjektiv oplevelse af sin indre følelse, krop, sin spiritualitet, hele sit indre flow og formåen. Og når vi tager den del med ind i løsningstiltagene på jordkloden og for menneskeheden, så er der helt nye muligheder. Når vi har den enkeltes indvendighed med, hele den enkeltes subjektive forståelse af projekt Rescue the Earth and Mankind, så har vi mulighed for at stå sammen på en anden måde. Når først tilpas mange mennesker anvender meditativt deres indre virkelighed, deres indvendighed på den måde, som er skitseret her, der lægger vi gradvist en helt ny trend, en helt ny måde at forstå, hvordan vi løser globale udfordringer og kan bringe kriser til ophør i kraft af, at vi arbejder sammen ud fra vores individualitet, vores individuelle indre verden. Dette er den første video omkring, hvordan jeg gerne vil inspirere mennesker til hånd i hånd at arbejde for helheden, arbejde for, at vores jordklode, vores menneskehed kan tage hinanden i hånden og komme frem til virkelige holdbare løsninger.